Det er Ron her med endnu en ny video her i dag. Og i dag, der tænker jeg, at vi skal lave noget vehicle cargo. Der. Men prøv at kigge her. Jeg er faktisk ret stolt over, at jeg allerede har 19 crates. Ej, det tager bare ikke så over. Jeg har ikke så mange. Men tænker jeg simpelthen, at vi trykker på den magiske knap. Prøv at kigge her. Det er faktisk... Det var kun fordi, at jeg livede på grund af... Ja, det snakker vi ikke om. Jeg tiltede lidt. Og... 77, og så har vi faktisk ikke flere midway, så vi skal have hentet. Og jeg skal ikke blive skuffet over min office garage. Min bil så i sidste video, hvor jeg pimpede eller tunede. Der var en eller anden modder, der lige syntes, han skulle sætte et bål i mig, og så fordi jeg sad i den, så gik, var der gået så lang tid, så der var gulv i motoren, og så eksploderede den, bum, og det kommer mig til at koste 20.000. Så... Ja, koster 20.000 at få den fucking tilbage, altså. Kom on. Giv mig en chance. Ja. Jeg tænker bare, vi ses hen ved bilen. Så er vi herovre. Tale the Karuma. Okay, så vi skal bare følge efter ham, eller hvad? Jeg prøver at kigge, jeg har fået min kønsæk igen. Prøv lige. Han kører jo ikke særlig godt, ham her. Han kører virkelig ikke særlig godt. Måske jeg ved, hvor det er. Fordi at jeg har lavet den her før. Men der var det et andet sted fra, jeg skulle følge efter den. Ja, vi kører bare i forvejen og tjekker. Så skal vi nemlig... herop. Altså er bilen lige hernede rundt om hjørnet et sted. Wow. Ja. Altså, jeg... Jeg har ikke så mange skud, kan jeg se. Så... Det bliver altså med de hår, store og hårde våben. Ej, jeg rammer godt med sådan en. Jeg er bare vant til at bruge et helt normalt special car... Eller ikke en special carbine, men bare en helt normal. Hvad den hedder? Carbine Rifle. Den plejer så at være legendarisk god. Det er sådan fucking præcis og... ikke så meget rekyl på. Jeg lige skal ikke bruge den der Porsche der. Ej, nu er det kraftedeme stop. Ej. Det er lidt pinligt, det der. Hvad med, at døren lige lukker? Sådan der. Så den siger, kan lukke. Bare jeg vil helst ikke have, den falder af. Det må tage koste mig nogle penge, så. Sådan der. Så. Så ses vi bare over på mit kontor. Faktisk ret sygt. I forhold til, at der står 25. etage på alle. Sovs vehicle. Vi deals! You crazy! Jeg tror gerne, han vil have dig til at stoppe.
Han er sgu lidt bange. Jeg vidste ikke, at ens assistent kunne blive bange. Der holder en kønningssæk i min garage. What the fuck? Ej, hvad sker der? Og en Bugatti Vision Gran Turismo. Hvad sker der? Hold nu kæft. Og burde holde en McLaren 670S med lange... nej, hvad fanden? Hvad fanden er det, hedder? Det er mange udgaven. McLaren 670S med mange udgaven. Hvis du lige kommer og gider hente mig, vil du være der enligt. Brug en lille smule. Fordi at vi skal alligevel begge to sidde i den. Døde du? Ja, jeg har en stjerne. Har du også ringet til Lester? Hvordan fanden kom du op? Nå, lad mig have telefonen fremme, kan man jo ikke hoppe. Ej. Da. Jeg skal sidde her, og så skal du holde stille i luften over bilerne. Det er den. Og den drejer den vej, så flyver vi længere frem. Bare land i krydset her. Ej, fandme en flot landing. Ind. Hvor kører vi? Åh, vi har en stjerne efter os, mand. Der skal jeg nok vente længere tid. Så skal vi simpelthen have eksporteret nogle biler om... Jeg har altså en helt del topgrain, som vi kan se. Så vi får lige at eksporte sådan to. Og det skulle meget gerne blive til plus 20.000, hvis jeg ikke husker helt forkert. På grund af, at det var et set. Så nu gør vi sådan her. Confirm. Ja, prøv at kigge. Nej. Det er ikke sige, at vi skal køre sådan til langt bort i stedet. Okay. Okay, we ready for this? Get to the buyer without taking damage, and we'll get the full amount. Så for satan, så kører vi. Nå ja, vi har også fået Victor med, han vil gerne hjælpe med at sælge her. Nu har du bare, lad være med at køre galt. Okay. Så svært er det, så heller ikke at køre godt i det her spil. Det er bare at koncentrere sig for helvede. Så jeg kan ikke lige se, hvad de der 186 dollars, hvordan de lige forsvandt der. Så det var unødigt. Ej. Prøv lige. Ja. Jeg har ikke kørt ind i noget endnu.
Vi skal garanteret over til Martin Mandrasso. Han er gavmild at give mig penge så tit. Han har også givet mig mange penge i hans dispatch-mission. Men hvis I godt kunne tænke jer at se mere af sådan noget import-export eller sådan noget her, så er det bare skriv en kommentar. Åh, oh, fuck. Okay, tryk på det i op i hjørnet lige nu. Hvis du smadrer den mere nu, fuck jeg til det der. Skål, skål. Lige i det, jeg skulle til at køre ind i her, at de skulle med din bil. Det var ret enkelt for dig. Jeg fik 7.000. Hvorfor fik jeg ikke for et collection? Det var sgu da en collection. Hvad fik du? Ja, jeg fik 200.000, hvad tror du? 200.000? Fik du til at smalte dig? Jeg vil sige mange tak, fordi I så med. Hvis I gerne vil se mere, så skriv det. Hej.